Hej, og velkommen til den her video. I dag der spiller vi Fortnite, og inden at vi begynder at trykke play og sådan noget, så rigtig glædelig 7. december. Egentlig så filmer jeg det her den 6., men jeg lægger det ud den 7., så hvis du ser det her den dag det kommer ud, så glædelig 6. december. Og i dag, der tænkte jeg, at vi skal ikke spille rank. Vi skal spille Battle Royale. Og der er jo kommet en ny sæson, som I kan se her. Og så, inden at vi lige trykker ready her, så kan I så ikke se, at der mangler noget her. Det går ikke. Vel, vi skal have et juleskin på. Så tager vi det her på. Det skal være nogle backpack. Kan vi godt. Så der er noget julet. Der er vi den der. Det der var højt, det her. Sådan der. Og så tager vi den der. Og hvad har vi af julede gliders? Den der. Er det ikke tættest på? Og den går også fint, det der. Så ja, så trykker vi bare play. Så er vi inde i et game. Og ja, jeg ved simpelthen ikke, hvor vi skal lande. Altså, jeg tror, skal vi ikke lande herover? Der lander forhåbentlig ikke så mange, fordi at der er lige et stykke derhen. Så nu skal vi bare derned, og så skal vi have lootet. Nej, jeg ved hvad, vi lander herover. Og ja, jeg har spillet lidt i den her sæson. Men jeg har virkelig ikke spillet ret meget da. Ej, der er nogen, der lander herovre, og der er træls. Hvorfor er der så mange, der lander? Okay. Der er noget her. Så det er en shotgun. Det kan vi godt. Det kan vi godt bruge. Der er 9 skud nu. Og ja, som sagt, så rigtig glædelig december. Og så glædelig anden advent. Og jeg har besluttet mig for, at vi gør sådan, så at hver adventsdag, der lægger jeg en ny video ud. Og der kom ikke nogen ny video ud den første advent, men det kunne jeg ikke lige nu. Men nu kommer der en her, og igen, som jeg sikkert siger i hver mine videoer, undskyld, at jeg ikke har været her. Undskyld. Men nu er jeg her igen. Så ligesom sidst nød den fordelen. Det var meget godt det der. Er der en inde i den her hæk? Var den jo. Men så hvis I følger med på min kanal, så er det nok altid godt. Eller, nej, det er jo første gang, jeg har lagt Fortnite ud. Det er jo første gang. Så I ved jo ikke, om jeg spiller sindssygt dårligt eller mega godt. Men I har aldrig set mig spille Fortnite før. Men jeg har det med nogle gange, at det nogle gange lige er godt for mig lige at have et medkit på mig eller sådan noget. Jeg har det med lige at dø lidt. Eller så er lidt skadet nogle gange. Og endda til 4 damage nogle gange. Sådan der.
Og jeg ved ikke, om man kan høre mig særlig godt, men jeg har lige skruet ned for lyden inde i Fortnite, så jeg håber, man kan høre mig lidt bedre nu. Ej, jeg vil godt have nogle kills. I kan se deroppe, vi har ikke nogen kills. Så løber vi bare lige rundt her i byen, og kommer der en her. Ja, du tror, at... Nej! Og nu kan I se, at jeg er allerede mega low. Så det var godt, vi lige havde en medkit der. Og der ligger noget godt der. Det kan være derfor, at hun var så god, hende der. Altså, jeg vil godt have fat i den der. Sådan der, tak. Nu skal vi lige tage... Jeg tager den der. Og det ligner, at der er noget fight herhenne. Det tager vi lige hen til. Nu kan I se op i hjørnet, at nu har vi nogle kills. Eller, vi har et. Og den kender jeg da ikke, den der. Nej. Men vi kan lige reload her imens. Vi venter. Der var noget shield. Jeg har engang lavet shield i virkeligheden, det gik ikke. Smagte fint, men det gik da ikke, fantastisk. Så vi kan lige tage hen til den her, fordi så skal I bare se noget smart. Og I kender sikkert tricket. Så. Jeg har jo ikke noget, jeg kan vise jer. Jo, I kan læne jer tilbage, og så... Eller hvor I end er. Sæt jer til rette bag telefonen, eller computeren, eller fjernsynet, eller hvor I nu ser den her video. Jeg læner jer tilbage og se mig spille Fortnite. Nu har vi spillet i 9 minutter, og jeg har stadigvæk kun et kill. Jeg håber, I synes, det er underholdende, fordi at... Ja. Ellers så må I lige... Ej, sidder der nu nogen deroppe og sniper mig eller sådan noget? Ja, ham shit. Okay. Shit. Hvad er det der? Så tager vi det der svært. Skal da ikke nakke vores luftballon? Hvad bilder du dig ind? Oh shit. Dammit. Så, jeg er død. Jeg er død. Men hvis I følger med på min kanal, så ved I nok også, at som I kan se der, det kunne være smart, hvis jeg lige havde den medkit på mig eller noget. Det har jeg ikke. Det var da irriterende. Og nu tror jeg, vi...
Ej. Har nu ikke mere benzin på. Vi tager også det. Shit. Og like da lige videoen, hvis I selv spiller Fortnite. Oh shit. Vi har 2 liv. 2 HP. Men vi har overlevet meget godt. Tror jeg, at der er noget herinde. Så hvorfor kan jeg ikke komme derind? Ej, jo der. Nice. En frugtkasse. Ej, jeg er heldig nu. Det var lige det, jeg manglede. Nu tager vi det der. Så er vi videre. Er det en person, der er dernede? Nej, det var en klip. Det går da meget godt indtil videre, synes jeg. Mindre I spiller bedre end mig. Det gør I sikkert. Jeg synes hele tiden, jeg ser et menneske. Eller en spiller. Shield. I finder jo ikke en disse. Ikke noget godt da. Det eneste vi finder, det er lort. Ej, nu et eller andet. Var det? Nej, vent, hvad? Er det ikke den der portal, hvor man kan få det der sværd? Den har vi. Sådan. Og en bil. Men det kunne da ikke gå bedre. Okay, jeg fjerner lige det der punkt. Hvorfor kan jeg ikke fjerne det? Okay, vi er ligeglade. Jo, er det ikke der? Prøv at se, man kan se dernede. Nå. Man kunne ellers se dernede, at der var et sværd. Ja! Okay. Sniper. Nice. Er det ikke en sniper? Jo, det er det. Jeg vil lige snipe nogen herfra. Nej, det kan vi ikke. Hvor i alverden blev bilen nu af? Ej, hvis bilen er væk eller sådan noget nu, så det kan når den er dernede. Nu skal jeg virkelig lige være god til parkour her.
3 tilbage. Kan vi vinde? Nej, kan vi ikke. Jo, det kan vi sikkert godt, hvis det er det, vi vil. Og det vil vi godt. Vi vil rigtig godt vinde. Så kan vi lige så herover, så var den længere. Bilen. Og kan I lide den nye sæson, der er kommet, hvis I altså spiller Fortnite? Kan I lide den sæson? Jeg kan godt lide den. Jeg synes, den er... Ja, jeg giver den 7 ud af 10. Ud af 10, hvad vi igen. Okay, se, nu leger vi lige en leg. Se om I kan pause videoen, imens jeg siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eller 10. Hvad I vil give den. 1, 2, 3, 4. Altså, hvad I vil give den nye sæson imellem 1 og 10, så ser om I kan pause videoen, når jeg siger det tal, som I vil give den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kunne I pause? Og nu må du godt starte videoen igen, hvis du ikke har gjort det. Nå, tager vi ned og lader igen. Nej, ikke lader. Tanker. Og ser I egentlig julekalendere? Det gør jeg. Hvad ser I? Der er julekalendere. Ej, hvorfor kan vi ikke finde nogen her? Hørte jeg et skud? Hørte jeg et skud? Hørte jeg et skud? Ja, det gjorde jeg. Ja! Ja! Yes! Sådan! Sådan! Woohoo! Sådan, mand! Glædelig december. Det kan man da sige nu. Sådan. Nu er jeg da sikker på i hvert fald, at jeg kan sige rigtig god december. Og så sidde klar inde på min YouTube-kanal, når jeg lægger en ny video ud den 2. advent. Glædelig december, og så må I have en rigtig god juleaften, når vi endelig når dertil. Vi ses i min næste video. Hej hej!